Vi har skabt de bedste omstændigheder for at have en bæredygtig bosted. Ville det være muligt, eller er det i byen? Jeg synes, det kunne være muligt. Jeg er født og vokset i Italien. I mine rejser kom jeg til Danmark også. Og jeg fik nogle venner, og jeg kunne gå lidt, så jeg flyttede. Jeg bor i Ekosamfundet Dødsekilde. Med tiden, det er vokset til mig, hvor vigtigt miljøet er for mig som person og for verden generelt. Det var en selvfølgelig for mig at komme og bo i en ekosamfund. Det blev skabt i sidste 80'erne, og det var en gruppe af 40-50 mennesker, som fandt den sted, de ville gerne bygge landsbyen i. Det var i Torup, og det var en gård med en 14 hektar kartoffelmarker. Og så begyndte de at bygge, og de boede i nogle skurevogne eller inde i gården. I disse år så det blev også skabt den første kerne, den fællesskab. Vi er et samfund med ca. 200 personer. 60 af dem de er børn, og alle ældre er repræsenteret. Jeg har altid haft en drømme at bygge min tegnehus. En af mine venner, som var tømrer, blev arkitekt. Og jeg sagde til ham, at jeg ville have en bæredygtig hus. Og huset skulle være en flot sted, som Dødsekilde. Og det skulle være på god materiale. Papir, mål for isolering i væggene. Hør måter for isolering af tagene. Genbrudt materiale som tegl, som faktisk er gengenbrudt. Der kommer meget lys, og det faktisk også om vinteren, det varmer godt. Vi bruger nu en beredt princip. Jeg kan nævne vores rensekildesystem, hvor vi behandler vores spildevand. Vi har en vindmølle, som producerer omkring 3 gange så meget elektricitet, af det vi bruger. Vi har mange solpaneler på tagene. Vi har en jordvarmesystem. Vi også producerer nogle fødevarer. Vi har 2 store grupper, som har nogle land, for at de laver nogle grøntsager. Vi har en forskellige meninger om, hvad er bæredygtigt. Det kan være også en rigdom, fordi så der er forskellige initiativer. Alle kan være med. Selvfølgelig de skal de være bæredygtige så meget som muligt. Men alle grunderne de er solgt, så vi er fuldt op. Vi har skabt de bedste omstændigheder for at have en bæredygtig bosted. Ville det være muligt, eller er det i byen? Jeg synes, det kunne være muligt. Hvis man vil, man kan godt. Faktisk er det noget, vi skal. Der er ikke noget fremtid for i orden, hvis vi ikke ændrer den måde, vi lever i byerne.